op på loftet. Ja. Så hvis vi pludselig der, så er det nogle kager, der hænger ned i sådan en snor. Eller ikke snor. Det gør det sgu også. Ej, Victor. Rolig. Pas på, hvor du træder, ikke? Hvad? Skal jeg? Altså, jeg går først. Så skal du nok lade være med at gå op ad trappen først, hvis du ikke vil gå først. Du går bare op. Hey, jeg skal. Det er lige det sidste trappe. Der skal man passe på. Det sidste trappe. Hvor se, hvis der er edderkopper. Her. Det er det. Øj, vælg den i munden. Der står masser af stole heroppe. Hvad står der? Stole? Det er opbevaringsrum. Hvor er det helt? Altså, hvis der står stole op, så kan det jo holde. Ja, det skulle du ikke være så sikker på. Vinder du Det lugter indelukket og ulækkert heroppe. Jeg skal jo have nogle billeder. Jeg skal ned igen. Tror du ikke, lortet ligger og holde, eller? Jeg tror, der er edderkopper. Ja, det er der jo nok. Ja, og der er udstoppet sommerfugle. Udstoppet? Ja. Prøv lige, jeg skal lige forbi. Har lugter rimelig gusten. Hvor fanden er der udstoppet sommer? Skulle lige der? Det er nok derfor, det hedder sommerfuglfabrikken. Nej, det er fordi, det er deres firma. Ej, det kan jeg sgu godt holde op. Øj. Men hold kæft, hvor er der ulækkert heroppe. Med edderkoppespind. Fuck, det er sygt varmt der. Ja. Det er der som regel i tagrum. Er det Stoppet sommerfugl? Ja. Eller en tørret sommerfugl? gamle arkiver? Fuck. Det er bare en Hvor skole. er der udstoppet sommerfugl hen? Lige der? Det er bare en skole. Ja, det kunne vi godt høre. Men det var bare til Jacob. Prøv lige at se der. Jamen, der er edderkoppespind. Og det er voldulækkert. Altså, jeg vil gerne se en udstoppet sommerfugl med. Det synes du må gerne tage. Du kan bare vaske den, ikke? Okay. Hvad? Ej, der skal mange lige komme. Jeg gik lige nu. Ja, så må du kigge, hvor det går. Jeg skal bare se der, for der ligger masser af vand. Der er sådan et akvarie, som ikke er et akvarie, som bare er en spand med vand. Og en flue, der sidder fast i en edderkoppespind. Den er ved at dø. Det kunne jeg ikke få med på kameraet. Ja, men Aske, de går i stykker. Man kan i hvert fald ikke hænge med. Der sidder faktisk også sommerfugle lige her. Ja. Sygt. Ja, der hænger spind ned hele vejen hertil. Men vi fik lige indbrud. Hey Aske, skal jeg tage dem med hjem? Det skulle ikke hænge op, men du skal ikke ud af. Jeg har ikke hængt op, men det ligger ned. Aske, skal jeg bare få den? Der ligger en 25 øre. Den ser man ikke mere. Kunne det ikke være sygt, hvis vi fandt et helt lager af vin? Jo, så skal vi være rimelig heldige. Hopla. Der er en lås her. Automatisk, tror jeg. Det begynder at regne. Det begynder at regne.